Hej. Jeg vil gerne præsentere et Alona-produkt her, som er en del af deres Omega-serie. Produktet her hedder en Ome SR21, som er en modtagerboks, som har HDMI ind, den har USB device og den har USB host. På bagsiden har du et output HDMI. Du har mulighed for at deembedde noget lyd. Så det vil sige, at du har analog lyd ud. Den har LAN. Det betyder, at sætter du LAN ind i din senderboks, altså din internetdel, så fører du den med over din HDBAST og har mulighed for at sætte den ind i din lokale skærm. Du har også ASTO32, og du har relæ. Relæ kunne være perfekt til at styre et lade, så når du sætter et HDMI-kilde i din senderboks, så kører dit lade ned, og du er klar til at køre. En anden ting, der er smart med SR21'eren, det er, at du har mulighed for at sende strøm direkte til din senderboks, så du slipper for at have strøm fra selve kilden af. Så godt produkt.